Slaverne er jo ligesom romerske borgere en juridisk kategori. Og en slave er en ting, der kan sælges og handles ligesom enhver anden ting. Og en romersk forfatter kalder dem talende redskaber. Og det er måske en meget fin illustration af, hvad det er, vi har med at gøre. Men samtidig er slaven jo også et menneske af kød og blod, som har... og man må sige, at de fleste slaver, der er et spektrum af slaver, hvor nogle slaver, de dårligste, det er mineslaverne, som har en kort og meget usund tilværelse, og som er lige med den sikre død. Så har vi derudover den største gruppe af dem, som arbejder på landet, altså landbrugsslaverne, som ikke har haft nogen har været lænket, andre har arbejdet, og vi ved, hvor meget de fik at spise og drikke, og vi ved, at de fik det som en virkelig den dårligste vin, eller slavevin, det kan man virkelig tale om i den kategori. Og så er der i byerne en lang række slaver, som enten arbejder som tjenere og kokke, og altså tjenende ånder i overklassens husholdninger. Men der er altså også en lang række håndværkere, som må have haft en forholdsvis fri tilværelse. Ikke i juridisk forstand, men i realiteten har haft almindelig tilværelse. Og som gifter sig eller lever sammen med andre slaveinder og får børn, som også bliver slaver, men som har altså egen bolig og selv sørger for dagen og vejen, og som også skal aflevere det meste af det, de tjener, men altså har muligheden for at skaffe sig nogle lommepenge, som de med tiden så kan spare op og købe sig selv fri. Og så er der jo den vigtigste gruppe af dem, som har fungeret læger, og ikke vigtigste, men den gruppe, som er bedst stillet, altså intellektuelle, lærere, sekretærer og lignende, hvor vi har eksempler på, at der udvikles meget tætte venskabsbånd mellem ejeren og hans slaver. Og dermed, og i de tilfælde, har man klart en fornemmelse og en forventning for begge parter, at der på et tidspunkt kommer en frigivelse efter 8-10 års arbejde. Og hvis vi plejer vi at sige, at hvis man regner med, at der er omkring 6-7 millioner indbyggere i Italien, så har de cirka 2,5 millioner nok været slaver. Men slaverne, der hvor den største koncentration af slaver findes i Italien, der har under hele imperiet jo været steder, hvor arbejdskraften på landet har været bønder i en eller anden form for afhængighedsforhold, som har været der, så at sige, alt gennem hele historien. Og hvor slaverne kun har været der som intellektuelle eller som embedsmændenes medhjælpere. Du nævnte, at en romersk forfatter havde kaldt slaver for talende redskaber. Vil det sige, at slaveejerne kunne behandle slaverne efter forgodtbefindende, eller var der grænser for, hvordan man kunne behandle sine slaver? Det kommer lidt an på tid. I princippet blandede den romerske så ikke i, hvad der foregik på den anden side af dørtærsken. Hvad der foregik i hjemmet, det var familiefaderens suveræne afgørelse. Og han kunne slå sine slaver ihjel, kunne udnytte dem, slå dem, og seksuel udnyttelse af slaver og især slaveinder har været ganske almindeligt forekommende. Og vi har en af de satirikere, som jeg nævnede før, har et digt om, at der er en romersk ridder, som har 8 børn med 8 forskellige slaveinder, og dermed bliver hans egne børn jo selv slaver, fordi det var, som vi snakkede om før, at det følger moderen. Så på den måde behøvede man ikke altid at købe sine slaver, man kunne også få dem avlet internt i huset. Men med tiden sker der en mildning af slavernes forhold. Når vi kommer op i kejsertiden, er det således, at slaver, som bliver forladte, altså sat ud på gaden,
fordi de er gamle. Der bliver de, så at sige, regnet for frigivne. Men nu så er spørgsmålet, om en frigivelse altid nødvendigvis er en god ting, fordi en slave er jo sikker på, en slaveejer, der ikke giver sin slave mad og tøj og husly, får jo ikke noget ud af slaven. Det er jo så at sige et stykke værktøj, som man ikke holder ved lige, og det skal værktøj. Men vi ved, at en anden forfatter siger, at familiefaderen skal sælge gamle og syge slaver og andet overflødigt. En anden mulighed var, at hvis man ikke kunne få dem solgt, så kunne man jo frigive dem. Og dermed skulle de selv klare sig og selv sørge for dagen og vejen. Og hvis man nu var 60 år og fuldstændig klaget af gigt, og man så fik sparket og blev fyret, altså frigivet, så havde man jo virkelig et problem. For så var der ingen, der sørgede for en. Så det er ikke, jeg er ikke helt sikker på, at den lov egentlig, som jo virker som en mildning af forholdene, har været det altid til slavernes bedste. Og man må sige, at kristendommen har ikke betydet noget for slaverne. Der står jo tydeligt i Bibelen, eller i Det Nye Testamente, at man jo skal forblive slave, så længe man er slave. Sikkert en forventning om, at dommedag lige er rundt om hjørnet, og derfor behøver man ikke at gøre oprør. Og vi ved jo også, at da kristendommen blev romersk statsreligion, blev slaveriet jo ikke afskaffet. Nogle af de sidste slaver, vi har i Danmark, er jo ovenikøbet jo optræder i biskop Absalons testamente. Så det er ikke, der er der ikke nogen forbedring af slavernes forhold. Hvis man forestillede sig, at man gik rundt i Rom eller en anden by i Italien, ville man så kunne se, hvem der var slaver og ikke slaver? Er der nogen etnisk eller sådan racemæssig forskel på slaver? Overhovedet ikke. Fordi man skal huske, som jeg sagde før, at en slave, som bliver frigivet og er romersk borger. Og det vil sige, hvis der gik en tidligere kulsort mand fra Nubien rundt, så kunne man ikke, i modsætning til det amerikanske næreslaveri, være sikker på, om han nu havde romersk borgerret, og dermed var romersk borger, mens at en fra Grækenland kunne være en krigsfange. Så man romersk, og det er derfor, at det romersk borgerret er en juridisk, og romerne har ikke på den måde de samme racistiske tilbøjeligheder, som man ser i det amerikanske næreslaveri. Ikke at romerne ikke opfattede sig selv som et bedre folkefærd, og ikke som at de var, men der var altså, og grækerne havde nogen, altså man så ned på andre, men man havde altså ikke noget med, at nogle folkeslag egnede sig bedst, og man kunne altså ikke ud fra folks hudfarve afgøre, om de var romerske borgere eller slaver. Den slags kunne man altså ikke se. Og vi ved, at på et tidspunkt, hvor en roms bypræfekt bliver slået ihjel af en af sine slaver, diskuterer man i senatet, om man ikke skal indføre en påklædning, som man er i stand til at se, når man går i byen, hvem der er slaver. Og der falder forslaget, fordi en fremførte argument, at så vil slaverne opdage, hvor mange de er. Og derfor er usikkerheden og utrygheden større, end hvis man bare, fordi slaverne heller ikke selv havde mulighed for at afgøre, om dem, der gik på gaden, havde tilhørt samme kategori som den selv eller ej. Og også fordi man jo må sige, at formodentlig har overklassens slaver været iført bedre tøj og været i bedre form end fattige frie, som måske mere har lignet, hvad vi ville forestille os ved slaver, end det egentlig. Så det kan man altså ikke sige noget om.